Jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg bor her i Danmark i Skandinavien, og jeg tror, at vi skal have hjælp fra Tyskland, Frankrig, London, Storbritannien, Skotland, Irland, og vi skal have fat i Norge, Sverige og Finland, Holland, Amsterdam, Bruxelles, Tyskland. Jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg bor her i Danmark i Skandinavien, og jeg tror, at vi skal have hjælp fra Tyskland, Frankrig, London, Storbritannien, Skotland, Irland, og vi skal have fat i Norge, Sverige og Finland, Holland, Amsterdam, Bruxelles, Tyskland. Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg bor her i Helsingør Kommune, og jeg ved godt, at Donald Trump har forsøgt utrolig mange gange at både gå på medierne og fortælle, at hans familie vil komme ind i vores kongefamilie. Men det vil jo ikke være nogen særlig god idé, når han gør så meget skade både på sine egne landsmænd og sine egne befolkning i USA. Udover at hans ældste søn vil gifte sig ind i kongefamilien. Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg ved godt, at Donald Trump han forsøger at komme ind i vores danske kongefamiliemedlemmer her i Danmark og i vores verden. Han vil købe Grønland, hvis en af hans sønner gifter sig med Isabella, vores eget lille kongefamilie her i Danmark. Det vil nok ikke være nogen særlig god idé, fordi at det vil være utrolig skadende for vores kongefamilie her i Danmark og i resten af verdens. Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg bor her i Helsingør i vores eget lille kongerige Danmark, og Donald Trump han mener jo, at hans søn vil gifte sig med Sofie eller Isabella fra kongefamilien her i Danmark. Det vil vi fraråde, og mest af alt fordi at Donald Trump han finder på sådan nogle ting, udover at Donald Trumps familie vil gifte sig ind i kongefamilien, så de kan overtage Grønland. Det er også en af de dumme